Skodder har jeg samlet i nogle år, fordi at jeg har et lille go-fællesskab, der hedder Team Skodder, hvor fokuset også er tabt eller henkastet affald her Skodder, men også fællesskab og også med fokus på det cirkulære, det der med, at vi tænker lidt over, hvad sker der egentlig med de ting, som vi bare smider i naturen. Projekt Skoduge er sådan en idé, jeg fik og snakkede med FU om, og formålet med Projekt Skoduge er at sætte spot på alt det affald, som ender som henkastet i vores natur. Og det vil vi gerne gøre i samarbejde med pædagoguddannelsen, også fordi at pædagoger arbejder med det her med at fremme god adfærd, eller sådan, hvad kan man egentlig gøre for at vende en uhensigtsmæssig adfærd til en god adfærd. Vores studerende har skulle udarbejde en plakat. FU og jeg har sat de rammer, og det skulle være med ganske få farver, gul, sort og hvid. De måtte med tegning eller med illustration eller ord give et budskab. Jeg synes, det var meget sjovt i forhold til at skulle finde, hvad den bedste budskab var at fange borgerne her i Horsens, hvordan de skal lige for at de fokuserer på det her skod, der er hister her, fordi man ser det desværre rigtig meget i naturen. Og der tænker vi i den her fuglemor, der giver skod til fugleunge, og så hvor vi også har det her, sådan, tænker du over, hvad du putter i munden, fordi der er så meget plastik i skod, og det tænker folk ikke over, når de smider det ud. Og det kan jo så være, at det ender jo med, at det påvirker både naturen, men også for os indre i forhold til, at vi inhalerer alt det her plastik, der er i faktisk i skod. Og det kommer fra os til naturen og så tilbage til os igen i realiteten. Jeg har lavet den her plakat, og den er sådan inspireret af noget af det, vi har haft om i forhold til, hvor meget cigaretter det forurener. Og det rent faktisk kommer ned i vores drikkevand, og det ender i vores mad, og vores dyr og landbrugsdyr, de får det også ind i sig. Og så har jeg valgt at lave en plakat i forhold til, om Horsens er en skodby. For det kan man selv være med til at beslutte, om det skal være. I forhold til, at jamen, hvis vores hunde alligevel indtager det her, når vi er ude og gå tur med dem, eller de tager det i munden, så kan de lige så godt være det selv. Og det samme med de her familier, der er lavet, og husene og alt det her. Om det er noget, man har lyst til at være, eller om man har lyst til at tage en beslutning om, at ens cigaretskod skal i restaffald, så det ikke er med til at forurene naturen. Ud fra faktakort og et oplæg omkring affald og altså det cirkulære omkring affald, så har de så udarbejdet alle de her fine plakater i skitseform. FU har tegnet dem op, så de er blevet digitaliseret, og så har vi fået sat dem til tryk. Og vi synes, vi har fået nogle super fantastiske plakater ud af det, og meget, meget glade for samarbejdet med pædagogerne også.